Her hos Konservative Folkeparti prøver vi at lave en social lovgivning, der baseres på hjælp til selvhjælp. Vi arbejder i sammenhæng med afvikling af princippet understøttelse uden modydelse, som er moralsk ødelæggende for den danske ungdom. De små djævle, jeg hader dem. De små. I det Konservative Folkeparti er vi af den opfattelse, at den sociale indsats bør målrettes de personer, der har mest brug for det. Derfor arbejder vi for at målrette vores ydelser, så hjælpen tilfalder de allermest udsatte. Den sociale indsats skal sigte mod at styrke den enkelte... Fuck! Jamen, jeg er sprogspasset, så det cirkler 5. Jamen, i folkekirken i Danmark, det er bare det bedste. Det handler om anerkendelse af religiøse og etiske ting og betydninger til folkets fornøjelse. Og folkekirken, den skal selvfølgelig bevare den evangelisk-lutherske bekendelsesgrund, du ved. Og ja, men det skal foregå som myndighed for kirkens indre indlæggende. Så jeg er jo en hest, så vi ses. Alle borgere skal have deres religionsfrihed, men at den evangeliske lutherske folkekirke spiller en særlig rolle i det danske samfund. En lettelse af de direkte skatter nu her, så der i deres nuværende omfang har konfiskeret karakter og en omlægning af principper og for den nødvendige skatteudskrivning, således at man gennem denne ikke hæmmer, men fremmer sparsommelighed og kapitaldannelse i forbindelse med indførelse af en skat på brugsforeninger og dermed beslægtede selskaber til udligning af den gældende uret på skatteområdet. Skatten i Danmark, den er alt for højt. Vi har ikke nok vækst. Vi har ikke nok velstand. Vi har ikke nye arbejdspladser. Vi skal have noget mere af det hele. Fuck nu af med proletariatet.